det er min første video på den her kanal. Jeg har haft et andet, blandt andet med min fætter. Jeg har faktisk også haft min egen en gang, men den sådan lidt død, og det gik ikke særlig godt med den. Ja, men jeg har også en kanal med min fætter, og jeg tror stadig måske, jeg kommer til at uploade lidt på den, men jeg tror det bliver mit sådan main fokus. Jeg har ikke filmet længe, og derfor så skal jeg lige vende mig lidt til med kamera og opstilling og sådan lidt af hvert. Så det må I lige være over med især i den her video. Jeg skal nok prøve at gøre det bedre. Men ja. Jeg kan fortælle lidt, introducere tænker jeg kunne være godt. Så det bliver mest sådan lidt en snakkevideo, så det ved jeg ikke sådan om alle er interesseret i, men hvis man er det, så kan man da følge med i hvert fald. Hvis der er nogen, der ikke ved det, så hedder jeg Cecilie. Jeg er 15 år gammel. Jeg bliver 16 i år. Ja. Og så har jeg jo en anden kanal med min fætter, som hedder Gamerne, men sådan stadig på en lidt anderledes måde, så jeg lige skal ud på skærmen, tænker jeg. Ja, den har jeg med min fætter, og det har jo sådan lidt bare været noget, men det gik også rimelig meget. Det gik da lidt meget. Den gik lidt død, kan man sige. Så nu prøver jeg min egen, og jeg tænker, de videoer, der måske kommer på den her kanal, det kan være måske på et tidspunkt gaming. Lige nu der er det måske ikke så meget gaming, men det er fordi jeg spiller selv, men jeg spiller mest med andre, og det er ikke altid der lige er nogen, der sådan gider. Ja, så det bliver måske mest bare nogle videoer her, sådan, hvor man også kan se mig. Jeg tror, jeg blandt andet laver nogle vlogs. Hvad skal jeg mere sige? Ja, lige nu der filmer jeg jo på et kamera. Det ved jeg ikke, kan man fornemme, er kvaliteten god eller dårlig, jeg ved det ikke. Men det kan man måske godt skifte til telefonen nogle gange, men så meget som muligt på kamera, tænker jeg. Fordi det er nok der er bedst kvalitet, tror jeg. Jeg filmer på et Sony ZV-1, hvis nogen var interesseret, og ja, egentlig så har jeg en mikrofon ved det, men den er desværre sådan gået i stykker, eller sådan, den der mikrofon står på at gå i stykker, den der til at kunne sætte på kamera, så den sidder fast på kameraet, den er gået i stykker. Jeg tænker også sådan, at det var måske fint nok at få sådan det her og lave den her video. Jeg ved ikke om den bliver kort, eller hvad man måske synes, men det er igen bare lidt en introduktionsvideo, og så vil jeg prøve fremadrettet at lave lidt længere videoer. Men jeg tror, det var det for sådan den her første video. Noget. Jeg skal selvfølgelig lige komme tilbage til det hele, og lige vende mig lidt til det. Jeg vende mig til at sidde foran et kamera igen. Men det skal sikkert nok gå det hele. Ja. Okay, jeg kan mærke, at jeg har sagt ja mange gange i den her video. Ja. Eller, og jeg er også kommet til at sige rigtig meget. Så det må jeg lige bære af. Bære af? Kan man sige det? Bære af. Det må jeg lige. Det må jeg bare tage med, okay? Ja, nå, men det tror jeg var det for den her video. Og så tænker jeg, at vi ses igen snart.
Ikke vel?